Hej, jeg hedder Dan Raklin. Hej, jeg er Medina. Von Breum. Jeg hedder Sys. Hej, jeg hedder Robert. Remy. Buen G. Hej, jeg hedder Sasseline. Vi er Alien B-Club. Jeg hedder Majbrit. Jeg synes, vi skal værdsætte og sætte pris på hinandens forskelligheder. Så jeg synes, det er en rigtig god idé at lade kniven blive derhjemme, når vi skal ud og have det sjovt. København skal være en dejlig by med masser af gang i. Det er vigtigt, at man kan føle sig tryg, og det er vigtigt, at man kommer sikkert hjem. Især når jeg har sådan en lille bandit som ham her, så vil man jo gerne begynde at gøre opmærksom på, at det skal være et meget mere sikkert sted, man lever i. Nej til knive i nattelivet. Det kan alle sgu da forstå.